Nu går jeg lidt langt huset her. Bum. Og så holder jeg et double dash. Kalder bare lige flasken her. Kalder Alle har de der venner. Sådan uanset hvordan, altså hvad de laver med livet. Nu ved jeg ikke om det giver mening, men sådan uanset om de, du ved, er stuck i Netto. Eller om, du ved, de vågner op med 30 kroner på kontoen og en Tuborg flaske øl ved siden af sig. Så de er altid glade og hyggelige at være med. Det er faktisk også meget det mentor du har, bro. Det er faktisk meget det mentor du også har. Altså du har selvfølgelig, har det selvfølgelig lidt bedre end dem, men kan du følge mig? Altså jeg har hørt tale noget med en øl. Ja, du ved, nej men, okay. Det er jo ikke øl. Hvorfor er det han snakker om øl, chat? Det er jo ikke det, der var den gode pointe. Ja, okay, men så kom lige med pointen igen. Jeg tror bare lige den pointen er, på mig. Uanset, sådan du ved, uanset hvordan livet går, så hygger man sig altid. Ja, okay. Det kan ja. Bro sammenlignede ham med en alkoholiker. Nej, det var ikke det. Det var, jamen, det var lidt den vibe, jeg fik. Sådan en, der var fattig, var bare ville have en øl i weekenden. Så vil jeg jo hellere have en pose blandt selvslik, og så se en rigtig god serie. Det er jo sådan noget, jeg elsker. Ja. Jeg er også en type, og jeg ved ikke, det var også lidt underligt måske, men jeg elsker jo, du ved, at høre noget god musik, når man går i bad. Tænde lidt stearinlys, også selvom man er alene. Er du ikke på samme måde, eller hvad? Nej. Ja, okay. Ej, men lad os sige værlig. Musik i badet, det gør man jo. Altså, musik i badet, det gør man. Man skal have en badhøjtaler. Eller en toilethøjtaler, kalder det. Jeg tænder fandme ikke stearinlys, gamle. Altså. Okay, rull nu. Det er specielt, hvis vi er sammen i badet. Kom nu. Det var en sjov måde at sige, at han er til mænd på. Tro mig, det troede jeg også i størstedelen af vores venskab, men så lige pludselig så fik han et barn. Det er bare et cover. Så ved jeg, når vi er ude at rejse og sådan der, lige pludselig høres noget opera inden for lejligheden af. Så ved jeg, at Niki, han er i bad, mens jeg ligger i poolen. Jeg kan simpelthen spørge, sætter du dig nogensinde ned i badet, hvis du sådan rigtig lader sig syg? Nej, det gør jeg ikke. Gør du ikke? Nej. Men det er også fordi, du ikke er sådan en atlet. Hvis du er ude og spille fodboldkamp eller sådan noget, så kan man godt lige sætte sig ned og virkelig hygge sig med en god sang. Jeg mener det, alle har prøvet at være ude og dyrke en anden sport, hvor de virkelig har kæmpet, du har givet sig fuldt ud, og så sætte sig ned i badet, bruge sådan bare helt perfekt spot på en, og man bare sidder og har det helt lækkert. Men CS, den er ikke god i dag, det må jeg bare sige. Jeg vil sige, jeg har prøvet at sidde i badet, når jeg er syg, det vil jeg give dig ret i. Det har jeg prøvet. Ja. Men jeg har ikke prøvet det sådan, bare fordi jeg hygger mig, rigtig. Ja, okay. Jeg er meget sådan en hurtig i bad, type. Jamen, jeg tager lidt solkælder. Ja, det gjorde jeg også lige, mens du jappede. Men jeg dør ikke bagefter. I har flash over. Jamen, flash over rolig nu. Altså, jeg får to flash, og så får jeg is flash. Kan du sige flashes uden at sige 500S? Flashes. Det er sygt at sidde og drille mig på den måde, jeg snakker på. Det mener jeg. Ej, okay, hvad mener du? Altså, prøv bare at sidde og spille noget League of Legends. Ikke det, der altid League of Legends. Ej, det går, at vi skulle have sådan en cigar, når vi er på ferie. Ja. Eller en vandpip, faktisk. Vi skal ikke have en vandpip. Ja, okay, så lad os bare... Vandpip, det er jo basically at vape. Er det? Ja, sgu da. Ja, ikke det jeg samme? Har hørt, nu jeg er virkelig sådan anti-smoke, okay? Men ja. Jeg har hørt, at man ikke inhalerer vandpip, gør man? Nej, men det sætter sig stadigvæk i halsen, agtigt. Ja, okay. 30 min vandpip er det samme som 5 smøger. Jeg føler altså også, at når jeg har siddet og røget en lille vandpip, da jeg var 16 eller et eller andet, ikke? Så kommer jeg hjem, og så er jeg bare ondt i fucking halsen. Men et 30 min vandpip er det samme som hvad? 15 smøger. 15 smøger? Det er ikke rigtigt, men det føles sådan... Jeg glemmer aldrig lidt, da du sagde sådan, jeg overvejer at drikke i dag, bare for at jeg kan ryge. Jeg har aldrig nogensinde sagt, what the fuck? Jo, jeg spurgte dig, om du røg, så du kun festryger, og så var du sådan, jeg overvejer at drikke, bare så jeg kan ryge. Jeg har sgu aldrig nogensinde røget en smøg i hele mit liv, bro. Okay. Hvad griner du af? Du løg. Jeg har aldrig nogensinde... Hvad snakker du om? Jeg har aldrig nogensinde røget en smøg. Okay. Det er rigtigt. Ja, okay. Jeg skal bare... Ja, okay, altså. Han lyver, chat. Så der ryge crack for en sø med MC sidste weekend. Har du set bare en jersey? Jeg har set den, bro. De er kolde. Kan vi gøre noget her? Kan vi gøre noget her? Hvor er din mænd? Jeg kommer her. Kom op her. Ramus, kom op her. Kom op her. Altså, kan vi gøre noget her? Sagtens. Ja. Sagtens. Nu, spil G. Ja, værsgo. Oh my god, den der, hans ku ramte mig der, by the way. Jeg troede sgu da ikke, hans ku ramte mig. Jeg føler, jeg sidesteppede den, eller det var mig? Er det det? Ja, okay. Ej, var det ulovligt, han får lov til at blive. Ja, det gør han heller ikke. Det er godt at se, Rammus. En proaktiv jungler. Jeg ved ikke, hvor meget damage han giver, dog. Jo, han har ham, ikke? Ej, han skulle lige få det sidste auto af. Sådan er godt.
Nice, det der. Bro, prøv at lave en ny lingo hver dag. Lune er kold lingo. Lad os lige snakke om det. Lune er kold lingo. Jeg tror, det her Tris Game Chat, der kan blive rigtig lunt. Jeg tror, det er en ejevinkel, NGL. Hvorfor har de alle sammen købt mørks? Det er faktisk også spørgsmål. Ja, det bare var, at det er lidt ondt, ikke? Se på, men det er, der spiller 33 games i streg uden søvn. Det lyder fedt. Jeg kan godt se dine øjne bagefter. Jeg vil aldrig nogensinde gøre det. Jeg kommer her. Kan vi gå ind, eller hvad? Lad os lige spille. Hvorfor er det, vi ikke går ind? Hvad skete der lige der? Glemte han lige på Dolby? Tak for det bare bipper. Nice. Og du chiller også top, eller hvad? Gør jeg ikke. Han okay. Flasher. Men jeg fik tager om. Det er fint. Der er ikke kendt, hvis Vendetto puller op til fødselsdagen. Hvad sådan han? Ikke det der kig væk finde. Kig væk finde den. Den er kold, hvis den virker. Nice, Nicky. Ja, det var. Kan du, hvis du skulle beskrive Holmelund med et ord, hvad ville det så være? Smuk. Hvad? Hvad siger du? Smuk. Smuk? Med al respekt til ham, men det er nok det sidste ord, jeg vil beskrive ham som. jeg vil nok gå for... måske... altså, charmerende kunne du have lukket mig med på, måske. Ja, okay. Nej, hvad er det, vi snakker om, altså? Holmelund med et ord. Det er svært at beskrive hans views på med et ord, fordi de har så komplekse personligheder, hvor man ligesom... I don't know, der er så mange dybe lag til hver enkelt individ, med chat. Jeg skulle beskrive dig med et ord, ikke? Ja. Så tror jeg, det ville være sådan... uviden. Ja. Må jeg prøve at beskrive dig med et ord? Men det var i og med, at du troede, at der sådan, når du købte en lejlighed, at der var bestik i skuffen i forvejen. Jeg tror, hvis jeg skulle beskrive dig med et ord, så ville det være... gammel. Ja, okay. Og hvor jeg tænkte sådan, ja, var det rigtigt? Ja, han troede legit, der var bestik i skuffen, når du købte en lejlighed. Men du er mindst her, du er god til League of Legends, kom nu! Prøv at høre, jeg basically... lad mig fortælle jer, hvor... jo, nej, jeg kan sagtens forsvare det. Prøv at høre mig, prøv at høre, hvordan jeg får 12 til mundtlige eksamener. Nu lad mig snakke. Okay. Basically, chat. Vi er ude i noget nybyg. Helt lækkert. Huslejen, den er tårnhøj. Midt ude i ingenting. Der er styr på alt. Ejendomsmaler, helt lort. Åh, det er så lækkert. Åh, hvor ser det godt ud. Bla, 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 bla. Du ved, det er helt frisk og nyt. Kan du følge mig? Så tænker jeg da... så tænker jeg sgu da. Okay. Jeg betaler den her husleje. Jeg er ude i det helt friske nybyg, så må der da følge noget bestik med. Og det er en fuldkommen ærlig sag, bro. Fuldkommen ærlig sag. Oha. Sorry, sønner. Det giver ingen mening. Det gør det jo. Og overvej nu. Nu kommer lige med take, ikke? Men overvej meget mere, man ville være villig til at betale, hvis det var, at hele lejligheden var klar. Helt lortet. Du kunne direkte flytte ind. Vent. Hvor? Nå, det er det dig. Okay, det er faktisk rigtig godt spillet af begge to. Også godt lavet af Ramos, det må jeg bare sige. Men ja, det kan godt være, at det var dengang. Jeg vidste ikke, at der kom... jeg vidste ikke, at der ikke var bestik med i en lejlighed. Eller der ikke var bestik med i en lejlighed, når man lejede den. Men så er det godt, at det aldrig nogensinde blev aktuelt. Fordi jeg købte en fucking lejlighed, din fucking bums, Nicky. What's good, Dan? What's good, Dan? Hvad? Hvad så, bror? Ja, ja. Hvad så? Sorry. Come on. Du er den sejt, jeg kender det med. Tænk ind her, bror. Prøv at tænke over det de sidste 5 minutter. En milli gæld. Okay. Nicky er multimillionær, og du er en milli... Det er ikke... Det var lort, det der. Jeg resetter lige her tip her. Jeg er for dig, når du kommer ud. Vi spiller den. Der er no way. Hvad? Hvad så? Eller Rammus, der fik Nick og med rød. Flickers, jeg betaler jo så lidt af på det som overhovedet muligt. Ej, jeg skal faktisk snart lige have lavet mit lån om, fordi lige nu har jeg en rente på, jeg tror det er 6,2. Hvilket er lidt crazy. Jeg tror godt, jeg kan få den presset ned på i hvert fald 5 stykker. Fast eller variabel, det er variabel. Men jeg tror, at det jeg kommer til at gøre, det er, at når jeg har afleveret min bachelor, så sætter jeg mig lige ned ordentligt. Undersøger markedet.
i og med, at jeg også har en erhvervskonto, som der er mange banker, jeg har hørt, skulle være interesseret i at få oven i det private. Så har man lidt mere at sælge med. Kan du følge mig? Du er fandme noget langt i forhold til det, der kender du spildt mælk ud over dig selv. Yep. Det må jeg bare sige. Kæmpe glorp. Nu er jeg meget det der SP 500. Jeg læser lidt hurtigt børsen om morgenen med min kop kaffe og sådan noget, ikke? Vil du have pengene, eller vil du fordoble dem og give dem videre til den næste? Hvor meget er vi på? Det synes jeg er et værligt spørgsmål, chat. Hvorfor? Hvor er I? Det gør jeg ikke. Jamen, så giv mig dem. Hvad med at sige, hvor er I, når du dør inde i deres base, basically? Mere roligt, ja. Ej, hvor er det unlucky. Der. Ej, hvor er det unlucky, det der. Hvis de får... Hvis de får en top der, så er det kæmpe. Faktisk, det er sådan en underlig game, det her. Føler du det? Jo, fordi vi har vundet, agtig, ikke? Jo. My bitch is bad and booty bad. Cookie da da with the Uzi. Tracy, I kan give mig et godt råd, når jeg brugte 10k kanalpoint på det. Og jeg skal give dig et godt råd, bro. Diamanter bliver lavet under pres. Jo, men er den god? Jeg tror ikke, den er god, når jeg kan hit så meget. Jeg kan ikke hit så meget, den her. Føler jeg. Et godt råd, ikke? Og det fandt jeg ud af i går. Altid tjek, om der er toiletpapir, inden du skal prøve det. Fuck, jeg satte mig ikke, og så var der ikke mere af min kæreste sov. Det er det værste. Det var krise, mand. Det blev nødt til at bare stikke numsen ned og skylle ud, og så var det rent. Men shit. Okay. Ej, legit. Legit. Vi har talk chat. Hvad gør folk derude, når der ikke er mere toiletpapir? Ja, ja, jeg har prøvet det. Lad os lige høre det ud. Alle har prøvet det. Hvad gør folk? Jeg har nogle strats, men jeg skal lige vide, om jeg er den eneste. Bruger vand. Hvad mener du? Der er jo heller ikke noget vand. Rettet op, numsen ned og sådan ren. Gå i bad. Ej, I går sgu da ikke i bad. Det faktisk ej, jeg har en vanvittig strat, bro, men jeg tør ikke sige den, fordi jeg er bange for, at det bliver klippet og sådan noget der. Jeg ser den til dig offstream, men straten, den er så broken legit. Man fatter det ikke. Altså noget, som en klog mand sagde faktisk, ikke? Det er, ja. Der, har du set, der er jo de der toiletter, som vasker dig i numsen bagefter, du altså har skidt, ikke? Ja. Og det er jo noget, som sådan noget, for eksempel i Japan og sådan noget, har jeg hørt, at det har de alle sammen. Fordi de er så meget foran. Og så var sådan, jamen... Og så er der også de der, jeg glemmer altid, hvad de hedder, men der, hvor du vasker dit røvhul, efter du har skidt. Hvad er det, de hedder? Tror du, hvad jeg mener? Du kender jo de der små badekar, ikke? Jo, sådan nogle der dusch. Dusch, hedder det dusch? Ja, jeg ved ikke, hvad det hedder. Bidet. Ja, jeg hedder det eller bidet. Som vi siger, du skal jo faktisk, det er jo lidt ulækkert, at du kun vasker dig med papir, når du har skidt. Fordi, lad os sige, du ligger på en strand, og jeg kommer og lægger en lort på dit bryst. Så går du vel ned i vandet. Hvad er det, du sidder og siger lige nu, imens jeg vinder dit league game? Det er jo rigtigt. Hvad er det, du siger? Jeg sad og koncentrerede mig og vandt gamet. Hvad siger du? Ja, okay. Jamen, det var fordi, jeg tænkte sådan over det, faktisk. Ja, og det hvad siger han du? Og det er blevet VVS'er. Ja. Eller han uddanner sig VVS'er, ikke? Det ligger en lort på dit bryst. Hvad siger du? Kom igen. Lad os sige, at du sådan... Er der en, der ligger et lort på dit bryst, i på, at du ligger på en strand? Hvad vil du gøre? Hvad gør du? Så vil jeg tage den af, tage sand på mig og løbe i vandet. Ja, men du vil løbe i vandet, er vi enige? Jo. Præcis. Så det burde man også gøre, når man har skidt, men vi tørrer bare med papir, så man burde faktisk gå i bad hver gang. Altså, eller hvad? Det giver ikke mening, det her. Hvis jeg havde noget papir, havde jeg også tørret lorten af. Nå ja, men du havde ikke bare tørret af med papir, og så er du blevet liggende og solet, havde du? Nej. Præcis. Det er ikke dumt. Det er ikke dumt, det der. Ruller op i tanker med en svane flag. Fuck de andre streamer, du ved, jeg er up next. Kropper hele timen, det er dagligdags. På toppen af både kunne ikke overfældes. God aften for en alfa. Farmor på min skulder, og hun står og danser salsa. Kan I følge mig? Rider nærmest bølger. Jeg er big boy, cracker shit, I andre ligner smager.